Okay. Jamen, velkommen til vores screencast, hvor vi vil præsentere nogle eksempler på brug og udladelse af bestemt artikel på engelsk, hvilket er noget, som danskere ofte fejler i. Og ja, Julie, du kan starte med at tage den første. Okay. Første sætning hedder School gets more boring as time goes by. Og der har vi ingen bestemt artikel for en school, og det har vi heller ikke for en time, fordi at begge ord her anvendes som nogle generelle begreber. Anden sætning. Middelfart Gymnasium is the best school in the town of Middelfart. Der har vi the school med bestemt artikel, fordi vi her snakker om en bestemt skole, nemlig den skole, der ligger i Middelfart. Og så har vi the town of Middelfart, fordi der altid anvendes en bestemt artikel, når man har en of-konstruktion. Ja, og så har vi en tredje sætning. Enjoy life while you are young by going to the Royal Theatre. Og her der har vi så først live, hvor vi ikke har nogen artikel, fordi live det er ligesom et generelt begreb. Og så har vi the Royal Theatre, altså med bestemt artikel. Og det er fordi, at man ved teater altid benytter bestemt artikel, når man snakker om et bestemt teater. Og så har vi fjerde sætning. I was told to go to church, so I went to the local church. Og her der viser vi ligesom begge tilfælde, der ligesom kan være ved institutioner. Fordi church er ligesom den generelle institution, og derfor siger man, udlader man bestemt artikel. Men når man så snakker om the local church, som er en bestemt kirke, så benytter man sig af bestemt artikel. Ja, og vores femte eksempel, det lyder The first time he lost his glasses, he started to cry. Og her benyttes der bestemt artikel for en first time, fordi at det er et ordenstal. Den her regel gælder dog ikke, hvis ordenstallet står adverbielt. Ja. Og vores sjette eksempel hedder half an hour is not very long for most people. Og her anvendes der ikke bestemt artikel foran udtrykket som most, one og half. Så derfor er der altså ikke the foran half an hour. Ja, og nummer 7 sætning lyder On a field trip we visited the Niagara Falls. Og her der ser vi, at der normalt ikke anvendes artikel foran probier. Men det her det er en undtagelse ved stednavne i pluralis. Og så har vi den 8. sætning. The sun rises in the east and then moves to the right. Og her der anvendes der altså bestemt artikel, fordi at det ligesom er sådan verdenshjørner eller højre og venstre. Ja. Og så nummer 9, Malte is slapping the bass. Og det er fordi at der anvendes altid bestemt artikel, når der ligesom bruges verbum play og så et musikinstrument. Ja. Ja, og så har vi den sidste sætning. Lasse Birk has a cousin called Mads Birk, so they are the Birks. Og det er fordi ved personnavne i flertal, der benytter man altså bestemt artikel.